Har I glædet jer til at komme ud og møde håndboldherrene i dag? Det kan jeg tro, vi har. Der har været spænding på de sidste par dage, hvor de har vidst, at de skulle hernede og hele vejen hernede i bussen. Så jo, det er nogle rigtig, rigtig taknemmelige og glade børn, vi har med i dag. Hvad tror du, det betyder for dem at få lov til at komme ned og besøge håndboldherrene og få en autograf og få de her fede bygmatasker? Ja, først og fremmest er det jo en kæmpe oplevelse for dem. Det er jo de håndboldspillere, de er vant til at se i fjernsyn, og så lige pludselig at komme ned og se dem live her til en gang træning. Det er der ikke mange, der får lov til. Så det er jo en kæmpe oplevelse, som de kan gå og prale lidt af til familien derhjemme og vennerne og sådan. Det er jo lidt sejt at have fået sådan en oplevelse med. Mads, hvad betyder det for dig og for resten af håndboldherrene at få besøg af så mange glade børn, som I gør i dag? Jamen, det betyder meget for os at få besøg og se, at vi kan hjælpe dem med at have en god dag. Det er altid fedt at kunne hjælpe dem, som måske har haft en svær hverdag. Og det er jo ikke ret meget, der skal til fra vores side til at hjælpe med det. Så det er fedt for os, at vi kommer her og har en dag sammen med os. Mette og Martin, I er på besøg ude hos håndboldherrene i dag her i Viby sammen med jeres kammerater og veninder. Har I glædet jer til i dag? Ja, det har vi. Hvad er det, I har fået i jeres rygsækker der? Altså, vi har fået en kasket og tasken, og så har vi fået sådan en til rundt om halsen til nøgler, og så har vi fået en hue og en drikkedunk og hulepinde. Hvorfor er det fedt at få lov til at komme ud og se håndboldherrene træne? Det er sådan sjovt at møde nogen, som man sådan ikke har mødt før. Og så når man ser det i fjernsyn og sådan noget, tænker man, wow, de gør godt til at spille håndbold. Og det er sådan, det var mega fedt at komme ud og møde dem. Så det er der ikke ret mange, der får lov til. Det er helt så anderledes forhold til at skulle møde dem i virkeligheden. Det er totalt anderledes.